Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I den her video der kommer jeg til at vise jer vores aftensmad hele ugen. Eller det vil nok sige sådan cirka 5 dage. I så nemlig rigtig godt imod den første video jeg lavede af sådan en her. Så jeg tænker at vi gentager succesen og laver endnu en. Jeg tænker nemlig også at det kan give en masse inspiration til hvad man kan spise til aftensmad. Og også give et godt indblik i hvad sådan vi spiser i løbet af en hel uge. Så i dag der står den altså på noget som jeg ikke har lavet før. Først og fremmest så skal vi have kartoffelmos. Og jeg har fået det før derhjemme. Men jeg har ikke selv sådan lavet det. Selvom jeg tænker ikke, at det ser mega svært ud at lave, så det skal nok gå. Og så vil jeg lave sådan en gryderet med noget kylling og bacon og cocktailpølser og champignoner. Men jeg har lidt forskellige sådan spændende retter på menuen her de kommende dage, som jeg ikke har lavet før. Så håber jeg egentlig bare, at I har lyst til at se med. Som sagt, så står menuen på kartoffelmos i dag, og Simon han er gået i gang med at skrælle kartoflerne og skære dem ud. Det står han lige her om bagved mig og er i gang med. Han lige skåret dem i nogle mindre stykker, for at de koger hurtigere. De skal jo alligevel bare mases ud egentlig, eller moses ud, så man kan lige så godt bare skære dem ud i stedet for at koge dem som hele kartofler. Så dem skal vi have sat i kog, og så skal vi til at have skåret løg og champignoner osv. Jeg vil lige huske at sige, at jeg jo har startet en madblog, eller en blog. Jeg tænker sådan primært, at det kommer til at være opskrifter, jeg lægger ud, men vi må se, om jeg finder på nogle andre ting også. Men i hvert fald så tænker jeg lige at lægge et link til den her nede i beskrivelsesboksen. Så kan jeg nemlig gå derind og se de forskellige opskrifter af det, vi laver i løbet af ugen. Jeg ved ikke, om det er det hele, jeg kommer til at lave opskrift på derinde, men jeg tænker, at jeg kommer til at lave en opskrift på den her ret. Og så kan jeg gå derind og se sådan lidt nærmere detaljer om, hvad man skal bruge af hver osv. Så det vil jeg altså lige huske at sige her i starten. Men jeg tænker, vi skal finde noget løg frem. Og de andre ting, som vi skal bruge. Hallo venner, vi skal til at lave noget aftensmad, og i dag står den altså på tærte. Nu har vi kun fået tærte en gang herhjemme før, men der har jeg altså selv lavet dejen. Men den her var på tilbud til en 5'er i Fakta, så den har vi altså købt. Og det er altså det, at menuen står på i dag. Planen er, at der skal nogle tomater og nogle soltørrede tomater og noget peberfrugt i. Og så har vi nogle kartofler herovre, som også skal i. Så er der også lige lidt skinke, det var egentlig ikke meningen, det skulle i, men nu havde vi det lige i køleskabet, så det kan vi lige så godt få brugt op. Men vi vil egentlig bare lige til at få foldet den her tærtedej ud og putte alt fyldet i, og så skal den bare i ovnen. Sikke fashion, jeg er med mit tøj lige nu, det må jeg altså ikke lige tage af. Det er bare lige hyggetøj, jeg har på, så det matcher ikke helt. Det er altså den færdige tærte, og vi synes selv, at den ser ret god ud. Så nu skal vi bare lige skære den ud og smage på den. Vi laver lige en lille taste test. Jeg ved ikke, hvor meget er fyldet altid med den her bid. Let's try it. Jeg tror lige, den skal køle lidt mere af, men ellers så smager den altså ret godt, den her tærte. Så det er altså det, aftens menu er i dag, og jeg vil bare lige sige, at det vi fik i går, det var altså også mega lækkert. Men vi vil altså få spist, fordi vi er mega sultne, og så ses vi bare igen i morgen. Hej! Vi er endnu en gang rykket i køkkenet igen i dag, selvfølgelig. Vi skal altså til at lave noget aftensmad, og i dag står den også på en ret, som vi ikke har lavet før. Det bliver sådan noget crispy kylling med det her.
Det er lidt specielt, synes jeg, men hvor var det nu, jeg fandt det? Jeg tror, at vi købte det her i Netto. Det er sådan nogle brødkrummer-agtigt. Så det skal kyllingen ligesom have rundt om sig. Og så skal lave sådan en sovs til og nogle ris. Men vi skal tage i gang, fordi jeg er sulten, og jeg tænker, det første, vi skal, det er at få sat nogle ris over, fordi vi har sådan en meget smart riskoger. Jeg kan lige prøve at se, den står lige hernede. Så putter man altså bare risen i den her, og så koger de ligesom selv, og har ligesom bare sådan styr på sig selv. Det er mega smart, så dem får jeg altså lige sat over her til at starte med. Jeg har fået bikset den her sovs frem, som det er, imens Simon han ordnede kyllingerne her. Og de skal altså til at steges her i det her panko-raps, som vi har brugt. Det er nemlig sådan noget, der gør det crispy, og derfor så skal det altså steges i olien her. Det er første gang, vi prøver at lave det, men det skulle i hvert fald blive noget meget sprødt kylling. Så det glæder jeg mig til at se, hvordan det bliver, eller hvordan det kommer til at smage. Så jeg venter egentlig bare lige på, at det her det varmer lidt op, og så skal de altså heroppe i at ligge. Og det er sådan noget her, man skal passe lidt på med, når det er varm olie osv. Det ser således ud. Jeg ved ikke, om det ser så pænt ud, men det er altså det, retten er i dag. Og så har Simon bikset en lille salat sammen, så den skal selvfølgelig også lige have noget af. Og så er det her altså vores aftensmad i dag. Så har vi faktisk også lige puttet nogle flyt i ovnen, fordi vi lige havde tre tilbage i fryseren, så det skal vi også have til. Og så er det her faktisk vores aftensmad i dag. Skal vi ikke lige prøve at lave en taste test på den her kylling, fordi den glæder jeg mig godt nok til at smage. I står lige op i skabet, og vi har altså retten her. Og nu vil jeg prøve at skære et stykke af kyllingen her. Meget crispy, vil jeg sige. Nu har jeg altså en lille bid med lidt af hvert her, så lad os smage på, hvordan det er. Kyllingen er egentlig bare sådan crispy, og så ligger sådan smagen i den her sovs. Men vi vil sætte os ind og få spist den her mad, og så ses vi igen i morgen. Se, ja. Binde, når du ligesom har fået gang i det. Jamen, det skal jeg da gøre. Godt, vi ses. Ja, hej hej. Hej hej. Nå, hello venner. Jeg lige har snakket med min mor, fordi jeg var lidt i tvivl om det her kød, vi har købt, skal tøs op, inden vi bruger det. I dag skal vi nemlig have tarteletter. Det er ikke fordi, vi spiser sådan super sundt i den her uge, men altså, det er simpelthen det, vi får. Jeg synes, det er mega lækkert, og jeg kan virkelig godt lide tarteletter. Så det laver vi altså i dag, og vi har selvfølgelig købt tarteletterne right here, og det skal altså være luksustarteletter, ellers så er det ikke så meget værd, synes jeg. Og så skal jeg altså til at have lavet fyldet, og vi har prøvet at købe fyld før. Vi købte det der fra Bouvet på dåse, og det var ikke særlig godt. Det kunne godt spises, ikke også, men det er bare lækkert, når man laver det selv, og det tager heller ikke særlig lang tid. Det er faktisk skide nemt, og især når vi har sådan noget kød her på posen, så det skal vi ligesom ikke stå og tænke over og skulle forberede. Ellers så plejer jeg egentlig bare at bruge noget kylling, så koger jeg noget kogt kyllingebryst, og det der hønsekød, jeg har her, det har jeg købt i Fakta, og jeg tror, jeg ved ikke, om det er sådan et spot-tilbud eller noget, de har hele tiden. Men det faldt vi i hvert fald lige over, og så er det altså ligesom det, at det retten i dag skal bestå af. Jeg har fundet noget smør og noget mælk frem, som vi skal bruge til at lave den her opbagte sovs. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med det. Det er forresten høns i asparges, vi laver det med. Kan vi måske stille jer herover? Det her, det bliver altså sådan lidt på gefylen, bare ligesom jeg tænker, det skal være-agtigt. Jeg har en halv bouillon-terning her. Så kan det lige stå her og hygge sig lidt og blive opløst, indtil vi skal bruge det. Og så skal vi altså i gang med gryden her, hvor jeg lige skal sætte jer lidt mere ned, så I kan se, hvad der foregår. Men vi skal sådan set starte med at lave den opbagte sovs. Og man kan lave tarteletter på mange måder, vil jeg lige sige. Men det er altså den her måde, jeg gør det på, og den måde, jeg sådan altid har gjort det på. Så vi skal have lidt smør til at starte med. Det er bare en god plat, vi putter i der. Vi har lige nogle asparges her, som skal åbnes. Og det er vigtigt at gemme vandet fra asparsen, fordi det skal vi altså bruge heroppe i sovsen. Så
bare lige en grydeske, og så skal smøren egentlig bare smelte hernede. Nu er alt vores smør smeltet, og så putter vi bare lige lidt hvedemel i. Der skal cirka 2 spiskefulde, tror jeg, vi plejer at sige. Så det putter vi bare i her og rører rundt, og så bliver der ligesom lavet sådan en melbolle hernede-agtigt. Så ser det sådan cirka sådan her ud. Jeg håber, at I kan se. Så putter man altså mælk i. Jeg har lige gjort lidt mælk klar her. Tænker lige, vi tager en halv deciliter mere. Ej, jeg skal da have et piskeris. Det er det, vi plejer at bruge. Så pisker vi. Så skal melklumpen her ligesom bare piskes ud i mælken. Vi skulle måske have ventet lidt med at komme den anden deciliter mælk i. Det skal ligesom nå at tykne lidt, inden det er, at man putter mere væske i. Nu kan jeg godt mærke, at den begynder at blive tykkere, min sovs her. Og så er det netop, at vi har vores bouillonterning. I kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Jeg kunne meget gerne se sådan her ud, når det bliver lidt tykkere i det, og så skal man tilføje lidt af væsken her. Og så er det egentlig bare med at røre og hælde væske i, indtil man synes, man har den rette mængde og konsistensagtigt. Vi tager lige lidt af vandet fra aspargesne og hælder i, og det er også med til at give noget smag til sovsen. Og så skal sovsen egentlig bare sådan koges igennem i 5-10 minutter-agtigt. Mit kamera sagde lige et eller andet, så jeg ved ikke, om det sidste klip er blevet taget med. Eller jeg ved ikke, om det sådan er blevet gemt på mit kort. Men i hvert fald, så har vi sovsen her. Og jeg skal faktisk lige til at putte det her kød i. Så det hælder vi bare lige hele posen i. Og så skal vi altså tage aspargesen i bagefter. Ej, men se nu lige her. Så er der altså serveret tarteletter. Finere bliver det jo simpelthen ikke. Så det her, det er altså, hvad vores aftensmad består af i dag. Og det vil vi få spist, og så ses vi selvfølgelig igen i morgen. Hallo venner, i dag er det den sidste dag, jeg har tænkt mig at filme vores aftensmad. Vi skal sådan set lige til at spise, og det der står på menuen i dag, det er Mac'en! Juhu! Åh gud, det her det er dovent, men lækkert. Jeg glæder mig. Vi skal simpelthen have Mac'en i dag. Det er mega frøderen, og jeg glæder mig, så jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvad vi skal have. Eller hvad vi sådan har bestilt, og så vil vi faktisk komme i gang med at spise det. Fordi det skal jeg sådan set helst spises hurtigst muligt. Så det første, vi har hernede, det er altså 2 mellem sodavand, og det er bare cola, vi har fået med her. Så der var lige en til at svære, og vi brugte altså bare den der coupon, så man kunne få 2 for 1 pris. Kan vi lige snakke om, at McDonald's cola, det er altså det bedste cola. Det kan godt være, det er Coca-Cola, der er i her, men det er altså ikke det samme som det, man selv kan købe. Og så er vores mad nede i denne. Vi har først og fremmest bestilt en pose tops med 7 i. Det er virkelig weird, at jeg står her og laver et McDonald's haul. Den her pose, den kommer simpelthen er til at dele. Okay, der er virkelig næsten ikke noget strøm, så vi gør lige det her hurtigt. Vi har også en mellem pomfrit til deling, fordi man kan aldrig spise alle sine pomfritter selv, synes jeg. Og så er der altså en Big Mac. Jeg plejer aldrig at spise Big Mac, men jeg havde sådan en fødselsdagskupon, man kunne bruge, så den har jeg altså brugt. Og så har vi endnu en Big Mac, fordi så fik Simon også lyst til en Big Mac. Og det sidste, vi har hernede, det er en cheeseburger. Det er altså aftensmad i dag, og vi vil egentlig bare komme i gang med at spise det. Derfor vil jeg også sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er vi virkelig glade for, og jeg håber, at I kunne lide at se med. I må endelig huske at give videoen et like, hvis I kunne tænke jer, at jeg laver flere af de her vores aftensmad i en uge. I så nemlig ud til godt at kunne lide den sidste, så det vil jeg selvfølgelig gerne fortsætte med, hvis det er noget, I gerne vil se. Husk at gå ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!